Jeg eksperimenterer lige nu med at lave filmklip til App Store. I får lige en prøve på min hamster her. I får lige en prøve på min hamster her. Læs bog. Her. Før læsebarnet opdager Hamster. læseretningen. Er. Her. Begynderlæseren kan hente hjælp til de svære Vand. ord ved at klikke på dem og få dem læst op. Bygger. Læs ord. Før læseren opdager, at der til hvert ord hører en mening. Øje. Begynderlæseren kan træne både lydrette og ikke lydrette ord. Og skrue ned for lyden, hvis man vil Vand. udfordres. Vase. Lave sætninger. Før læseren kan lave sætninger ved at pejle efter de korte og lange ordkasser. På den måde opdager man, at ord er byggeklodser til sætninger. Det er godt at sove her. Begynderlæseren og den lidt mere øvede læser kan samle alle sætningerne og til sidst se, om man selv kan læse hele teksten. Når man trykker på en sætning bagefter, bliver den nemlig læst op, og man kan tjekke, om man har læst rigtigt. Mine ben er slappe. Appen koster kun 16 kroner i App Store, og man kan tilsvarende få en app om Karlo Kat og Rikke Rotte. For alle 3 39 kroner i et app-bundle. Sones støvende er så blød. Det er godt at sove her. Jeg er Sones søde hamster. Et app, det må vist kun vare 30 sekunder. Her er min hule.